Sukker er sundt, og det er essentielt i forhold til stress. Jeg ved godt, det lyder underligt i forhold til, hvad du normalt hører om sukker, men kender du ikke selv den der øgede sukkertrang, når du er i en stresset situation eller periode? Din krop er ikke dum. Den har en fantastisk evne til at sanse sine behov og give udtryk for dem. Du skal bare lære at lytte til dem. Din hjerne har et indre regnskab, der hele tiden kører over udgifter, som er de opgaver eller udfordringer, du står overfor, og hvor meget energi det kræver af dig, og så dine indtægter, som er hvor meget brændstof du indtager. Og hvis ikke dine indtægter dækker dine udgifter, så begynder hjernen at frigive stresshormoner. Stresshormonernes primære rolle er at frigive sukker fra depoterne til hjernen. Hvis ikke der umiddelbart er nok sukker til stede, så begynder vi faktisk at nedbryde vores egne muskler for at omdanne det til sukker. Ikke særlig smart på lang sigt. Så næste gang du rækker ud efter slikskålen, så lyt til din hjerne. Sig til den, jeg forstår dig godt, hjerne. Jeg vil gerne give dig noget sukker. Lad mig bare give dig det på en bedre måde. Det kan for eksempel være at drikke 1 liter appelsinjuice om dagen. 1 liter, det lyder meget, men det er stadigvæk under 100 gram. Din hjerne bruger 120-160 gram om dagen. Så du skal stadigvæk spise en normal, sund og varieret kost. Men giv hjernen det ekstra brændstof, den har brug for i pressede perioder. Så endelig ikke have dårlig samvittighed over øget trang til sukker i en stresset periode. Vigtigt budskab.